Jeg vil vise, hvordan man kæmmer uld med uldkamme. Det vil sige, forbereder det til at kunne spinde. Jeg har 2 sæt uldkamme af forskellige størrelser. Der er noget uld, som har en længde, der er passende til at kæmme. Det vil sige over 10 cm. Som jeg har lige forberedt revet ud i stabler. Lagt klar. Jeg har kæmpeolie til at tilføre både lidt fedtstof, som er vasket ud af den renvaskede uld, men også til at tøjre den statiske elektricitet, som altid kommer, når man kæmmer. Og det kommer fra bevægelserne mellem ulden og metallet fra kammenes tænder. Jeg har så nogle små disser, hedder de, med forskellige størrelser huller, som kan bruges til at trække ulden ud i tops, efter den er kæmmet, så den er klar til at spinde. Man kan også bare trække den ud med hænderne, men her kan man trække den ud i tyndere baner, afhængig af hvor tyndt man vil spinde. Man kan sige, man kan altid spinde tyndere af en top, der er trukket ud gennem et tykt hul, men man kan ikke spinde tykt af en, der er trukket ud gennem et lille hul. Og kroge og henter til at trække ulden ud gennem hullerne. Mere om det senere. Jeg starter med at fylde ulden på den ene kam. Lige bortset fra, hvis jeg blander forskellige uldtyper eller farver, så sætter jeg altid ulden på kammene fra klipenden. Pas på fingrene. Ikke stikke sig på kammene. Husk aldrig at fylde kammen højere op end lige knap halvdelen max. Gerne mindre. Især indtil man lige er blevet lidt fortrolig med hele kæmpeprocessen. Så sprayer jeg den med kæmmeolie. Uanset om man vælger at have den ene kam fastspændt eller holde den i hånden, så er der en kam, der er den stationære kam, og den anden, som er den arbejdende kam. Den stationære kam, den holder man med tænderne opad og holder stille, og den anden arbejder man på tværs med tænderne på tværs af hinanden. Altid væk fra sig selv. Start med at tage fat lige så forsigtigt ud i spidsen af ulden. Lav en ordentlig bue ud, så ulden kommer væk fra den anden. Hvis jeg ikke får den langt nok ud, så sker der det, at hvis jeg kun får den her til, så glider det ind i hinanden. Se, og så kommer jeg til at bøje det sammen. Så ud. Store armbevægelser. Her må man gerne have store armbevægelser. Så
vender jeg den lige ind imellem for at få fra den anden side også. Men stadigvæk på tværs af tænderne. Og jeg holder den stadigvæk stille i forhold til den anden. Det er min højre arm, der laver arbejdet. Så er der ikke så meget mere end noget kort, og der er urenheder og fnuller. Det tager jeg af. Det er første gang spild. Så skal jeg have det tilbage på den anden kam. Inden jeg gør det, så vender jeg lige kammen, og så løsner jeg den lidt her bagpå. Hvis man ikke husker at gøre det, så kan det godt være meget hårdt, fordi det sætter sig meget fast. Så fører jeg den tilbage på den stationære kam. Hvis jeg ser noget, der sådan er, så kan jeg lige tage den tilbage en gang her. Hvis man synes, det er for hårdt for armene og for skuldrene at stå og holde kammen af den her størrelse kamme, så kan man spænde den stationære kam fast på stativet. Og gøre det samme. Og hvis man så samtidig har den spændt fast på et bord med en ordentlig arbejdshøjde, så er det faktisk en ret afslappende arbejdsproces, fordi at tyngdekraften hjælper en. Så kan jeg ikke få mere her. Affald. Det her er faktisk ikke ret meget spild. Havde det været en anden type uld, hvor jeg synes, at det, der var tilbage, alpaka for eksempel, var lidt, så kunne jeg vælge at gemme det og karte det til et andet projekt. Det her vælger jeg at smide ud. Der er tørrede spidser, og så det skal bare ud. Nu satte jeg stablerne på fra klipenden. Det vil sige, da de startede på den her kam, der sad de på klipenden her. Så kom de på spidsen, og nu er de tilbage, så det her er klipenden, der sidder på kammen. Det er egentlig kun interessant, hvis man går op i, hvad ende man spinder fra. Hvis man spinder over folk, kan det være lige meget. Men hvis man gerne vil vide, om man spinder fra klipenden eller fra spidsen, er det vigtigt at vide. Så det vil sige, hvis man tager 2 gennemredninger, så ender det tilbage på klipenden. Hvis jeg helst ville spinde fra den anden ende, kan jeg vælge at tage en gennemredning mere, så den ender med at sidde på spidsen, så man trækker den ud fra klipenden. Det er smag og behag. Jeg ender altid med at trække den ud fra spidsen, og det gør jeg, fordi at jeg helst vil spinde det fra spidsen. Inden jeg trækker det ud, så igen, husk at løsne det bagpå. Hvis du ikke får det løsnet, så opdager du det lynhurtigt, fordi så bliver det rigtig, rigtig svært at trække det ud. Så tager jeg sådan en lille skal med et forholdsvis lille hul, og den kan man selv lave. Den er fundet ved stranden. Boret et hul, 2,5. Brug en tynd hæklenål til at trække den ud med.
Så tager jeg lige fnulleret her først. Smider væk. Træk maks halvdelen af fiberlængden. Og så skubber man forsigtigt op igen. Træk ud, skub op. Træk ud, skub op. Nu begynder der at komme urenheder med op, og det begynder også at blive lidt kort, så nu stopper vi. Hvis der sidder noget, hvis man kan se, at der sidder nogle urenheder i, så lad være at begynde at pille i det her. Pille ud efterhånden under spinning. Ellers så kommer man meget let til at lave rod i det. Så vikle det op lige sådan nogle anelse undervejs. Her er spidsen. Klar til spind. Sidst har jeg lidt vasket merino, som jeg vil kæmme. Merino skal af med spidserne. Så det første jeg gør, det er at jeg piller spidserne af. Som regel er det meget let, fordi at de er slidte. Kan vi komme lidt der? Hvis man synes det er for hårdt for fingrene, så kan man bare tage en saks og klippe det af. Det gør ikke spor. Men af skal de her spidser, fordi hvis man ikke piller dem af, så er det så noget, der vil sætte sig som fnuller i garnet. Merino vil gerne fnuller i forvejen, så det er hårdt arbejde. Specielt med den fine uld, så pas på med at blive fristet til at overfylde kammene. Jeg sprayer. Nå, og det her, det er de små, det er minikammene, vi bruger til merinoen her, og anden fin uld. De er håndholdte, så den sætter man ikke fast.
igen arbejder mig indad. Ser der sidder noget, som jeg ikke vil have, så går jeg lige tilbage og tager nogle tag mere, fordi jeg vil have den fra den her ende. Merino-topsen vil jeg trække af, så jeg ved, at jeg trækker fra spidsen. Så sætter jeg den lige fast. For at kunne trække den af. Og den her gerne trække af i den fineste hul. Fordi det merino skal spindes tyndt. Jeg ved ikke helt, hvor smart jeg synes, det er, det der, Camilla. Men det er hyggeligt. Så jeg bevæger mig ligesom henad. Ups. Pas på. Se, nu fik jeg gjort det. Hvis man trækker for meget opad, så risikerer man at trække det opad. Nu stopper jeg. Det bliver for kort. Spindeklar merino. Så jeg viser, hvordan man kan blande uld på uldkammene. Jeg har noget foruld, og jeg har noget mohair, som jeg gerne vil blande. Det første, man skal sikre sig, det er, at fibrene er lige lange. Det er meget vigtigt, når man vil blande på kammene, og det skal jeg fortælle senere, hvorfor det er så vigtigt. Og det nytter ikke noget, at man bare lægger det ved siden af hinanden og siger, at de ser lige lange ud. Den skal lige strække ud og sikre sig, at de rent faktisk også er lige lange.
det er de her. Så det vil jeg gerne blande. Så inden, så åbner jeg lige fibrene godt og grundigt. Der er cirka halvt her. Hvis jeg skulle blande til et større projekt, så ville jeg veje det af og sørge for, at det forhold, jeg vil blande i, var ens for hver portion, jeg kæmmer. Her tager jeg det bare op i en håndfuld og sætter det på kammen på den måde. Her skal man lige passe ekstra meget på sine knor. Man kan også vælge at sætte det lagvis på. Først den ene slags fra klippesiden, og så den anden. Det er også smag og behag. Kan vi prøve at trække lidt længere den vej? Den vej? Jeg personen kommer længere ind under. Ja. Mohair har ikke lanolin i, så der sprayer jeg ikke med kæmmeolie. Jeg sprayer bare med vand med en lille smule skyllemiddel i. På grund af den statiske elektricitet igen. Og som før, selve kæmmeprocessen er den samme. Hvis der sidder noget, som jeg synes, at den er lidt for lang, jeg vil egentlig gerne have den med, så kan jeg lige tage den af. Sæt den på. Ikke med det. Løsner. Løsner den bagpå.
så siger det nok. Her er det ikke vigtigt, hvordan. Jeg har ikke sat dem på fra hverken den ene eller den anden ende specielt, så derfor bekymrer jeg mig ikke om, hvad ende. Så jeg løsner dem her igen. Sætter den på. Her er det faktisk meget tydeligt at se, at de var rent faktisk lige lange, de to uldtykker. Hvis de ikke havde været lige lange, så ville jeg nu først have trukket de længste fibre ud, og derefter de korte. Det vil sige, at jeg havde endt med at have en top med først mohæren, hvis det var den længste, og så derefter forulden. Det er derfor, det er vigtigt, at det har samme længde, så man rent faktisk også blander. Fin lille blanding. Det her, det er spælsav. Spælsav har en blød underuld og så nogle lange, blanke, stridede dækhår, som blev brugt af vikingerne til at væve sejl af, lave reb af. Virkelig stærkt. Minder måske lidt om vores hår, hovedhår. Hvis man gerne vil nøjes med at spinde af den bløde underuld, som faktisk kan være ret blød, afhængig af individ, så skal det skilles ad. Det kan man også gøre på kammene. Man kan også gøre det på andre måder, man kan også gøre det på kammene. Det vil jeg vise, hvordan man gør. Olie. Og så igen, som de andre gange, start ude i spidsen. Og så arbejder jeg mig lige så langsomt indad.
løsne. Se, her kan man faktisk ret tydeligt se de grovere dækhår. Jeg tager dem i flere omgange her. I er ikke færdige med kæmningen endnu. Nu fjerner jeg her. På den her spælsav, der er de hvide, og der er også nogle mørkere herinde. Se hvor blankt de er. Jeg kan godt få fat i nogle flere her. Jeg tager fat i spidsen, for ikke at få fat i underulden også, for ikke at få den med. Så gemmer jeg lidt igen. Og jeg giver den lige lidt. Så gør jeg det samme igen. Jeg kan også holde den op imod lyset, så kan jeg ligesom se. Man behøver ikke smide det her ud. Man kan spinde af det meget, meget stærkt. Sejlgarn nærmest. Men smukt blankt.
Den her spælsav har også nogle helt korte, mørke. Den er faktisk trelæs, den her. Grovere dækhår. De er bare lige så korte som selve underulden, så dem vælger jeg at lade sidde. Hvis man vil have en helt blød uld, så skal man vælge en spælsav, der ikke har det. Nu trækker jeg det her af. Det behøver jeg ikke dis til. Altså dunen, eller underulden. Dækhårene. Spillet. Og den bløde underuld. De